Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en challenge mellem Amalie og Sofia. Og det gælder om, hvem der kan spise mest kage, imens timeglasset løber ud. Og vi har det her til. Så se med på den her video. Ja. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanneville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Nå, Sofia. Ja. Er du klar til, at jeg vender det her timeglas? Ja. Ej. Har du forstået, hvad det går ud på? Ja, men det var ikke så godt, fordi inden det var alt det her, ikke? Ja. Så spiste jeg 3 stykker brownie. Ja. Stykker i hvert fald. Du kan lige fortælle, at vi har haft gæster i dag. Ja, vi har haft gæster. Din storesøstre. Og Sofia har været inde og spise noget kage, men hun er jo meget kagesulten. Så nu skal vi lave den her challenge med Amalie og Sofia. Jeg tror nok, det bliver Amalie, der vinder. Jeg ved sin veninde, hun er mega lækker sulten. Sofia har 20 større lidt, så jeg tror ikke, Sofia vinder den her challenge. Hvis jeg spiser det hele, så der ikke noget til Malle. Så er det bare synd for Malle. Men jeg er klar til at vende det, og hvor mange minutter er det her på? Er det 2 minutter, tror du? Nej, fordi det går meget langsomt. Det ved jeg ikke, men bare vent det. Okay, men det er ikke blevet dårligt, vel? Nej, nej. Eller kvalt i noget? Det har noget vand her. Ikke blevet dårligt eller blevet kvalt i noget. Er du klar? Mm. Så går den i gang. Der er hvad? Hvor mange stykker var der? Der var 8 stykker kage. Det er lidt spændende, Sofia. 8 stykker kage. Du skal nok få din kagelyst styret der. Det lover jeg dig for. Nogle gange hjælper det at drikke lidt. Der var i hvert fald 1 stykke kage, Sofia. Det ender med, at du ikke mere kan lide brownie, når du har spist så meget. Eller banankage. Jeg kan holde det op. Nej, det gør du da ikke, Sofia. Så bare ja, så må du bare tykke lidt langsommere. I hvert fald, så har du spist 1 stykke kage nu, fordi vi skal lige tælle, hvor mange der var. Der var 8 stykker. Så indtil videre, Sofia, spist 1 stykke kage på den tid. Det er faktisk hårdere, end man tror. Jeg tror det ikke, er hårdere, end man tror. Jeg troede, at jeg kunne spise det her fad, men det kunne jeg ikke. Nej. Nu går du over til banankagen. Sofia er i gang med sit andet stykke kage. Så, så kan det være, det var lidt før, du kommer hjem og beder om kage igen. Mm-hmm. Du får nok svært ved at spise aftensmaden. Klokken er 17 nu. Ej, okay. Jeg tror, måske var den 5 minutter, da der timeglas. Jeg troede, den var langsom. Men som sagt er Sofia i gang med nummer 2 stykke kage. Så ja, det er svært, man regner med det til længere tid at spise det. Det er ikke sådan, at... Jeg er nok glæder til Malle. Nummer 2 stykke kage er nu inde i munden. Men jeg tror ikke, du kommer af Guinness rekordbog. Lad mig sige det sådan. Nej, okay. Må. Det er så, jeg spiser helt lavkage, mand. Sofia skal i gang med sit tredje stykke kage nu. Og det er spændende. Nå, jeg har ikke været vand. Det var bare ærgerligt. Det var ærgerligt, skat. Det er en meget spændende challenge. Jeg har lyst til det. Meget spændende challenge mellem dig og din søster. Og jeg har ikke lyst til brownie mere. Nej. Hvad stykke er du i gang med? Tredje stykke kage. Ja. Må vi se, hvor mange... Jeg bliver fik alle. Nej, spis nu bare du. Nu har du valgt at være med i den her challenge, så må vi se. Det løber også mega langsomt, det der timeglas, Sofia. Ja, det gør jeg. Ja. Ej, må jeg ikke have mere. Ej, du giver dig ikke op, skat. Gør nej, jeg har det virkelig dårligt. Okay, så skal du ikke gøre det. Hvad nåede du op på? 2,5. Ej, var det ikke 3,5? Det der var det tredje. Et banankage har du spist, og så har du spist 1 til chokoladekage og 2,5. Nej, jeg har spist 2 brownies. 2,5, ikke? Nej, jeg har spist 2 brownies jo. Ja, det kan vi se på videoen. Hvor mange har du så spist? Du har spist 1 banankage, en hel brownie og 1,5 her, for der var 4. Mm. Så det er 1,5 kage, du har spist. Ja. Fint, så kommer Malle ind, og så ser vi, hvor meget Malle kan spise. Ja. Så er Sofia inde og hente Amalie, og så skal hun egentlig bare slå og spise 2,5 stykke kage, inden timeglasset løber ud. Og Malle har som sagt ikke rigtig spist så meget. Hun er også sin veninde, så jeg er sikker på, at hun er så lækker sulten den her eftermiddag. Jeg er sikker på, at hun slår Sofia. Øv,
Malle kan desværre ikke være med i vores kage-challenge, men jeg har fundet en anden, der vil konkurrere mod Sofia, og han kommer lige her. Her er han. Og han hørte noget om en kage-challenge, så sagde han, ved du, jeg skal nok vinde over Sofia, jeg elsker kage. Thomas har også spist kage i dag, så jeg ved ikke, hvor sulten han er, men nu forklarer jeg ham lige om reglerne. Når den er løbet igennem. Altså, har jeg al den tid til at spise? Ja, men vi synes altså også, det tog lang tid, den ikke engang løb igennem endnu. Det tager da mega lang tid. Hvorfor spiser Sofia ikke stadigvæk? Fordi hun kunne ikke mere. Jeg kan da spise det hele. Hun spiste 2,5 stykke kage på... da det var løbet lidt igennem. Okay. Det er da alt for lang tid. Jeg kan jo spise det hele på den tid. Ja, men jeg vidste jo ikke det der timeglas. Vi har da købt det, der var alt for lang tid. Ja. Det kan jeg godt se. Det var faktisk en time. Nej, 5 minutter vil jeg gætte på, men normalt var et timeglas måske 2 minutter. Så synes jeg altså, der er puttet rigeligt meget det her i det timeglas. Ja, der er for meget sand i. Der er alt for meget. Men Thomas, du skal bare slå 2,5 stykke kage, så er du faktisk vundet. Men, altså, er det også et stykke? Det er et halve. Det er det halve. Hun har spist 2,5 stykke. Et stykke banankage og 2. Og et stykke brownie og et halvt stykke brownie. Så du skal bare slå... Jeg skal bare spise 3. Er det det, vi siger? Så er du faktisk vundet, ja. Men du må lige vente, til vi kan vende timeglasset. Ja. I virkeligheden var jeg ude for at finde bacon, fordi der er en sød fan, der har lavet nogle idéer til os til vores YouTube-kanal. Hvor meget bacon kan Sofia spise, fordi hun elsker bacon. Skal du have det med gulerødder? Og så havde vi ikke bacon hjemme. Det har været sådan en sjov challenge at lave med Sofia, at se, hvor meget bacon hun kunne spise. Skal du have det med gulerødder? Vi har mange gulerødder. Ja, det tror jeg ikke, hun får spist mange af. Nej. Nå, Thomas, ja. Så tror jeg, det er tid til, du vender den. Og så skal vi se, hvor mange stykker kage. Du skal mindst spise 3 stykker kage for at vinde over Sofia. Ja, det tror jeg så godt, jeg kan klare. Vi er klar, du vender. Timeglasset nu. Sådan der. Og du har jo altså 5 minutter. Jeg har god tid. Ja, det har du faktisk. Ja, Sofia slugte faktisk sin ting. Jo, det. Hun vidste jo ikke, hvor lang tid der gik. Altså, jeg kan godt lide den her brownie kage her. Mm. Men altså, nu behøver du ikke sidde 1000 år og smage på dig, vel, nu vi optager dig. Mmm, den er god. Ja. Mm. Ja, du har lidt tid nu. Mm. Er lidt sådan et klæd i munden. Ja, men hun havde også vand ved siden af. Mm. For hun sagde, at det var virkelig svært at spise, uden at få vand ved siden af. Mm. Ja, det er faktisk. Men jeg har ikke tid til at have vand til dig, fordi jeg skal jo optage. Mm. Og sørge for, at du ikke snyder. Jamen, så er det her. Det er det mindste. Så hvad er du i gang med nu? Nummer 2 stykke kage, og du har tid endnu. Kan jeg se på måleglasset? Mm. Ja. Og jeg har masser af tid. Mm. Og imens Thomas spiser, holder vi lige øje med ham. Thomas er i gang med andet stykke kage, imens så kan jeg sige tusind tak af hjertet for alle jer, der har stemt på os inden på Simba-prisen på Instagram. Der er noget, der hedder Simba-prisen. Mm. I kan følge dem ind på Instagram. Og det er faktisk Jasmin og Mika, der blandt andet står for uddelingen af Simba-prisen. Men der er sådan en pris for Best Parent-kategorien, influencer. Altså noget forældre laver på nettet, som man synes, man vil give dem en pris for, der er rigtig godt. Og der er flere, der har stemt og har tagget mig ind på min Instagram, at de synes, vi skal vinde prisen, Simba-prisen. Og jeg vil bare sige tusind tak for alle jer, der allerede har stemt på os. Det er så rørende, og jeg tak af hjertet, fordi vi har aldrig nogensinde vundet en pris. Eller, hvis vi får en pris, ikke også? Jeg vil blive så rørt. Vi har aldrig fået en pris før. Og ja, det vil også bare vise os, at vi er gode til det, vi laver. Det vil virkelig være en ære for os, hvis vi ender med at løbe med den pris. Men i hvert fald tak til alle jer, der har stemt på os. Hvad så? Jeg har spist 3 stykker. 3? Mm. Og... 1, 2, 3. Ja, det har du. Ja, og der er masser af tid tilbage. Så har du faktisk vundet nu. Ja, jeg tror, jeg stopper her. Det er ikke godt for mig. Nej, du skal da ikke være dårlig. Nej. Så der også kan Malle få et støt ind på værelset, for hun har altså ikke tid til at være med. Hun er i gang med at tegne, og det var meget vigtigt for hende. Men vi skal lige se hovedet på Sofia, når du fortæller, at du vandt. Ja. Sofia? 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 Ja, far vandt. Far vandt. Han kan spise 3 stykker kage. Jeg har spist 4 stykker kage, inden det var, vi lavede den her video. Nå. Jamen, det er også det. Hun er virkelig guffet. Så i virkeligheden havde jeg faktisk spist 8 stykker kage. Ja, virkeligheden har jeg faktisk vundet. Ja, det må man sige. Faktisk har du vundet, Sofia. Ja, men desværre galt det ikke, Sofia, du har spist på for. Det galt det, vi laver lige her nu. Det kommer, men der var brownie på bordet, jeg kunne ikke vinde. Men jeg tænker, at vi går ind og giver Malle et stykke kage. Ja. Hun har slet ikke fået kage i dag. Det er næsten en god idé. Ja, og så tror jeg, vi andre skal ud og gå en tur. Hvorfor starter du ikke med den der? Hvorfor siger du, den er kun halv? Ja, fordi jeg ville
ramme 3, sådan så jeg kunne slå dig. Der er vist noget, du har misforstået. Hvorfor? Jeg havde 4. Nej, du havde 2,5, og far skulle bare have 3. Du sagde, der var 4 her, ikke? Så da jeg kiggede... Nej, der var 8 stykker kære i alt. Ja, men jeg havde spist 2. Du har spist 2,5, og så kan I regne ud, hvad far spiste. Der var 8 i alt. Så det passer med, at der er 2,5 tilbage. Nej, jeg har ikke spist 2,5. Nå, det kan I se på videoen i hvert fald. Men far har i hvert fald vundet, Sofia. Ja. Og næste gang, skal vi så prøve med bacon? Ja, bacon er en god idé. Ja. Den vinder, Sofia, det er jeg sikker på. Husk at abonnere og give videoen et like. Og nu tror jeg lige, vi skulle motionere lidt inden aftensmad. Skal du med ud og gå inden aftensmad? Nej, så tror jeg bare, at mig og far selv går. Hej, husk at abonnere og give videoen et like.